SSB Herlev har arrangeret den her fodboldturnering, som I ser, med henblik på at få unge ind i foreningslivet. Jamen, det har været fantastisk i dag. Det her, det er jo fællesskab. Ja. Og fællesskab er det fineste. Du kan se her, når folk som ham her gider at komme og være med. Og børn og unge i alle aldre har været her, deres forældre. Alle har hygget sig. Har det ikke været fantastisk? Ja, det var fantastisk. Jeg synes faktisk, det er rigtig fedt. Ja, og det har været godt. Ja. Det var bedst. Maden eller fodbold? Men jeg er glad for at se rigtig mange unge gader møde op. Ja. Mange gode hold, og vi har faktisk set nogle rigtig gode talenter. Mm. Og vi håber, de kommer til at spille fodbold i dag. Perfekt sammenhold i dag. Hele Herlev var samlet et sted. Forældre om forældre, børn om børn. Alle sammen samlet. Det var fedt. Det er noget, vi vil gøre igen. Tak alle dem, som er kommet og støttet vores projekt i dag, og har gjort den her dag uforglemmelig. Det har været rigtig fedt med så mange forældrefremmøder, og borgmesteren, som er kommet, og alle de frivillige og rollemodellerne, som har givet en kæmpe hånd til, at det her kunne lade sig gøre. Rigtig fedt, og vi håber, at det bliver en realitet igen næste år.